Goddag, goddag, folkens. Det er Esben her. Jeg er langt om længe kommet tilbage online efter min barsel. Så det er selvfølgelig dejligt at være tilbage. Og ikke bare er jeg kommet online, jeg har også fået en pakke, mens jeg var på barsel. Og der kommer til at ske det i den her video, at jeg unpacker pakken. Og jeg ved, hvad der er inde i. Det er en Avegant Glyph, sådan et headset. Ikke et virtual reality headset, heller ikke et augmented reality headset. Undskyld. Men et 360-graders video headset. Det er ikke meningen, det skal være sådan en fuld oplevelse som virtual reality. Det er simpelthen bare meningen, at man skal kunne tage video tæt på sine øjne. Og det betyder, at jeg kommer til at prøve det her, der ligner sådan et par overdimensionerede Beats hovedtelefoner. Dem kommer jeg til at sidde på med på i løbet af den her video, sandsynligvis i slutningen af den her video, og gøre mig totalt til skamme på internettet, hvis det ikke allerede er sket i forvejen. Jeg håber lidt med det her produkt, som er et Kickstarter-produkt, at kunne gøre mig nogle overvejelser om, hvad kan vi med de her head-mounted displays. Er det noget, som der er noget potentiale i? Er det noget, som er beregnet på en eller anden total niche af professionelle brugere måske? Eller hvad går det egentlig ud på? Nicolaj og jeg var jo i Texas sidste år, hvor vi fik lov til at prøve en prototype på det her headset, og blev egentlig ret fascineret af det. Vi fik lov at sidde med det på et pizzeria, hvor vi styrede en fjernstyret bil med et kamera på. Og det vil så sige, at vi havde ligesom vi så ligesom det, som vi ville kunne se, hvis vi sad bag på taget, så den her lille bitte fjernstyret bil. Og det, der er særligt ved det her Avegant Glyph headset, det er, at det ikke er en skærm, der bliver placeret helt op ved dine øjne. Det er en lille projektor, der ligesom projekterer billedet ind på din nethinde. Og det skulle afstedkomme, at man får et roligere billede, og at man ikke får den samme form for sådan en træthed i øjnene, som man kan gøre, hvis man bruger virtual reality headsets. Så det er ligesom det, der er konceptet. Jeg ved ikke, hvor lang tid det her kommer til at tage, men hvis I bliver hængende, så kan I være helt sikre på, at I kommer til at se mig med sådan en mærkelig et mærkeligt headset på hovedet i slutningen af videoen. Jeg gør lige det, at jeg monterer min telefon, som jeg streamer det her med, selvfølgelig på en tripod, og så vender jeg kameraet om, så I får en så I kan se bordet, hvor den her papkasse ligger på, og så ser vi om hvad der er inde i, og prøver at pakke det lidt ud og prøve det på osv. Jeg kan tjekke de beskeder, I skriver i et eller andet omfang, men jeg kan selvfølgelig ikke holde øje med skærmen hele tiden, så hvis det er, jeg ikke lige ser det med det samme, så prøv at blive ved og spørge, ikke? Godt, men jeg monterer lige den her. Således. Og jeg har en kniv her også, og nu prøver jeg så bare lige at se. Og det er jo et bevis på, hvor gammel en mand efterhånden er blevet, at jeg har haft sådan en pakke med en hundedyr gadget stående i flere uger uden at få den åben. Det råder jeg både på nu. Så langt, så godt. Founders Edition. Man får altid en særlig lækker emballage, når man køber ting på Kickstarter. Nogle gange så er det eneste, man får. Men her kan man se, hvordan den ser ud, og umiddelbart er det lækker emballage. Det er måske lige at stramme den. Det er en papkasse, ikke? Vi prøver at se. Hvad der gemmer sig inde i. Konceptet med den her, det kan man måske lige se bag på, inden vi går videre. Konceptet er, at man skal kunne bruge den her på farten også. Så det vil sige, at bare man har en HDMI-kilde, og det kan jo komme ud af smartphones og alle mulige forskellige ting nu, jamen så er det egentlig meningen, at man kan tage det her kæmpemæssige headset på. Og det kan man så bruge til at høre musik med. Og hvis man så kommer ind og skal køre en lang tur i det, der er de blå busser her i Aarhus, så kan man væve displayet ned
at spille et spil, eller se en film, eller hvad man nu har lyst til. Altså som sagt, den primære grund til, at jeg er interesseret i det her produkt, det er, at jeg kan ikke helt gennemskue, om det har noget på sig. Så det er den ene ting. Og den anden ting er den her teknologi, som jeg egentlig synes var meget overbevisende, da vi så den demonstreret i en ikke endelig udgave. Men altså man kan se her, den her 720p per øje, og så 2 millioner af de her mikroskærme. Man kan ikke helt regne med, altså 720p, hvis vi snakker sådan en normal virtuality headset, det er ikke særlig meget, men det man kalder en screen door effekt, som er en ret dårlig ting, og som betyder, at man ser ligesom pixlerne meget tæt på. Det får man ikke på samme måde her. Det gjorde vi i hvert fald ikke, da vi testede den sidst. Så den har head tracking, selvom det ikke er en sådan decideret gaming enhed. Og så har den de her 40 grader diagonal field of view. Det er nok sådan noget, man skal se for at kunne forstå det. Men ideen er, at man skal kunne kigge ned under brillerne. Så man skal ikke blive lukket inde. Man skal kunne bruge dem i fuld offentlighed. Har man lyst til det? Det vil tiden vise. Men lad os se, hvad du... Ja. Pap med pap på. Her kan man virkelig se, hvor lidt der er kælet for emballagen. Vi må prøve at hive alting ud af æsken og ud af alt det her plastik, og så se, hvad det egentlig går ud på. Ja. Det er i hvert fald en quick start guide. Og en klud. Og her har vi så the main event. Hvor store er de lige? Men sådan er det jo. Jamen, sådan her ser de ud, og jeg kan sige, at de er helt enormt tunge. Altså, de vejer måske 700 gram eller sådan et eller andet. De er meget, meget tunge. Det kan jo være det, fordi der sidder noget god tech inde i, det kunne man håbe. Ja, der var i hvert fald sådan en lille, og det er en lille beskytter, som hvis man putter pomade i sit hår. Godt. Men altså, hvis vi lige prøver at lægge lidt frem her. Brillerne, quick start guide, behøver vi ikke at fokusere mere på. Det her, der ligger i kassen, det er... Det er sådan nogle næsebeskyttere her, som man også kan putte på. Så er der tre af sådan nogle... Det ved jeg ikke lige, hvad det er. Det er bare sådan nogle visitkort eller sådan noget, som jeg kan dele ud til vennerne. Fedt. Et USB-C, nej, et eller andet mikro-USB, ligner det. Eller mikro-HDMI til HDMI-stik. Og hvad har vi med den her? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg aner ikke, hvad det er. Måske en eller anden hagerem, eller måske er det en hovedrem. Det vil tiden vise. Altså, jeg kunne ud fra, at på et eller andet tidspunkt, så må vi lave en video, hvor vi rent faktisk bruger den her. Forløbig, der er det jo bare en unboxing. Og en lille, bitte, bitte pose, der næsten ikke kan være i billedet, så man kan have sit headset i. Så det er, hvad der var i kassen. Mere eller mindre. Altså hvis jeg skal sige noget sådan umiddelbart, det virker helt enormt tungt det her. Heroppe kan vi justere, hvordan de sidder, så vi kan justere linserne i forhold til øjnene. Der er sådan et hjul her, man kan dreje på. Det tror jeg nok fokuserer afhængig af, hvordan ens syn er. Det skal jeg lige se, hvordan jeg får styr på.
Men altså, hvis jeg nu lige prøver at dreje kameraet et øjeblik. Sådan her måske. Du kan altså ikke se, hvad jeg filmer, så jeg beklager, hvis du bliver helt elendigt. Så forventer skaberne af det her produkt, de forventer simpelthen, at man tager dem på. Kan du med det? Ja, sådan. Det må være, fordi man så skal have... have denne her, hører vi da hvad? Jeg tror nok, det forventes, at man har hovedtelefonerne på sådan her. Så det vil sige, når jeg står og venter på, på bussen kommer, så står jeg med det her, og hører måske noget hiphop eller en eller anden. Og når jeg så får sat mig ind i bussen, så tager jeg det her af og forbinder det selvfølgelig med min smartphone. Og så tager jeg dem simpelthen på sådan her. Og nu står jeg så med sådan en halvanden af de der halvliters fløder på øjnene. Det er lige før, jeg tror, det der rem, jeg ikke kunne finde ud af, at det måske går den over her eller et eller andet. Og så er det så, jeg har muligheden for at indstille forskellige måder her. Men det her, det er altså det er produktet. Det er en Avigan Glyph, og vil der nok ikke lige frem nogen modepriser, men det behøver det heller ikke, og det behøver det slet ikke her i Rocketcast-regi. Det vil jeg lige glæde mig, fordi ideen er, at hvis der er et eller andet her med det her produkt, der kan bruges til noget, så synes jeg som teknologi elsker, at det er min opgave at finde ud af, hvad det er. Og man kan sige, hvis der overhovedet ikke er noget her, som jeg synes er noget værd, så skal jeg selvfølgelig nok også sige det. Men altså, jeg håber på en eller anden måde, at det her produkt kan komme til at indgå i sådan en hverdag, der ikke er alt for specifik. Altså jeg er med på, jeg har set folk bruge dem til, hvis de flyver droner, så kan de forbinde det her headset med deres drone-controller. Og det skulle give et enormt godt billede. Og så kan man så få det her first-person view, når man flyver sin drone. Det skulle være en ret særlig oplevelse. Det er selvfølgelig fint nok, men nu har jeg allerede kastet adskillige tusind efter det her mærkelige produkt. Så det er nok ikke lige ved at gå ud og kaste adskillige tusind efter en drone også. Men jeg håber, at det på en eller anden måde har sin plads. Det kan godt være, at det er i forbindelse med at se filmen, eller at kunne sidde og arbejde koncentreret med et eller andet. Måske kunne det fungere i forbindelse med, at man lavede noget arbejde med sin smartphone eller sin tablet. Altså at man ligesom kunne omgå det her problem, hvis det er et problem, men at man ikke har en særlig stor skærm. Måske kan det bruges i forbindelse med gaming, ikke som virtual reality gaming, men bare som et alternativ til at sidde og stirre på en fjernsynsskærm. Men det finder vi ud af, og der kommer en anmeldelse af de her Glyph headset senere i Rocketcast. Tak fordi I kiggede med. Hold øje med vores YouTube og vores Twitter. I kan altid stille spørgsmål på Twitter selvfølgelig, og det kan I også gøre på Facebook. Men hold øje med vores forskellige kanaler, og så kommer der mere om det her enorme headset, som jeg er stolt backer, det ved jeg ikke, mere jeg vil sige, men jeg er i hvert fald en backer af det. Så tak fordi I kiggede med. Vi ses.